Forleden fandt jeg et brev, som jeg skrev til mig selv som 17-årig. Du skal finde den store kærlighed. Ikke bare den, du kan få, men den, du drømmer om. Livet skal leve som en fucking guitar-solo. Livet skal leve som en guitar-solo. Jeg var meget med klarsynet dengang. Det er sjovt med Marie. Vi har været sammen i 10 år. Hun er ikke engang min type. Og så kan jeg måske også fortælle, at vi har besluttet os for at få nogle børn. Jeg kan ikke mærke noget. Jeg har lyst til at gå op og spille computer. Men så skal jeg ikke til at høre det der nu. Varmere, så kan jeg ikke have til alt det. Hvor er det fint, skat. Tillykke. Tak. Alt hvad jeg laver, og nogensinde har lavet, er fuldstændig meningsløst. Jeg tror simpelthen ikke, at jeg er klar til alt det her. Hvad er du ikke klar til, Mads? Ja, så er vi klar. Alle de her kvinder, de er i starten af 30'erne, og de er singler, og du får halvdelen af dem med hjem, ligegyldigt hvor dårligt det går. Kan du huske, hvad jeg hedder? Anja. Nej. Nana. Nej. Nanja. Vi kan simpelthen have flere kvinder, som bare vil se fjernsyn, lave morgenmad og have børn. Jamen, så må vi jo se, om vi kan finde en drømmekvinde til dig. Tada! Det går godt, så jeg er ikke på medicin. Der er ingenting, der betyder noget. Jeg kan ikke engang overskue til tøj på om morgenen. Nå. Så ikke noget. Det er ret sjovt med dating. Sjovt. Man er helt nervøs for, hvad den anden tænker om en. Synes du, jeg virker nervøs? Jeg har aldrig haft det sådan her før. Det er en, jeg har drømt om hele mit liv. Så kører du også en ny trendy tøjstil. Ikke nice? Nice. Jeg kan stadig nå det. Det er ikke for sent at starte forfra. For det liv, jeg drømte om. Du havde jo ret. Vi var ikke særlig gode sammen. Jeg er blevet så meget gladere. Jeg er blevet mig selv igen.